Det var da utroligt, at man regulerer det sæde. Gør den det hele tiden automatisk? Ja. Nå. Den tager helt ned på bunden og røvballer. Nu skal du passe på, når det her regnvejr. Ja, selvfølgelig. Nå. Ja, fandme det. Respekt for hinanden. Ja, det er kun en Audi. Det er ligesom når vi letter i flyet næsten. Fuck. Nå, du læser rigtigt nok. Der står jo 120. Ja, ja. Ja, lige præcis. Ja. Jeg skal til venstre, ikke? Du skal derhen, ja. Jeg har ikke sagt, hvor meget det kommer til at koste sådan cirka, det du har fået lavet. Og igen, jeg ved, den koster 1700 noget, helt skaldet låsens. Plus montage, alt andet. Ja, okay. Det er hvad jeg vipser har fået oplyst. Men er der så også garanti på det? Det må der jo være. Det er der sgu altid, når man får lavet sådan på sådan et værksted. Var det ham der?